Så nu optager jeg. Der er lidt fri vand. I må sige, hvis I vil have hjælp. I må sige, hvis I vil have hjælp. Det var godt. Så ved du, hvor du skal gå hen med en, ikke, Frankie? Hvad fanden er det franske ord? Så ved du, hvor du skal gå hen. Du har meget kort lin på den. Skal jeg net? Ja, det skal de. Gå med dem ned. Gå med dem ned her. Jeg synes, vi skal ikke gøre så. Han skal sammen have lov at have. Bare gå ind på stenen. Gå ind. Kom med nettet lige om lidt. Gå ind på stenene. Hvad er det? Det er noget pis eller andet dernede? Det er jo fandme. Karl Julis mor. Ja, men vi går bare derned, så kommer vi. Fornuftigt. Fornuftigt. Ja, så ligger vi os ind herovre. Ja. Pas på stænger. For satan. Tager lige 180 her. 63. Jeg springer bare i land, og eller hjælper. Ja, jamen jeg kommer over. Jeg skal da lige have en med her. Kommer den lille. Ja, pas på stænger, pas på stænger. Ja, det er fint. Så tager jeg lige ved her. Anders. Så hvis du hopper i land lige og får båden sat fast. Satan da! Gå og sæt den lige fast. Du er ikke noget med at trække mig til at gå. Og vi har et klar. Vi har et godt stort net her. Vi har et stort et. Den er klar. Ja, men det er jo for fint. Jeg vil lige lidt.
Nej, den nu kommer ud og så ind igen. Det er godt. Så bare herhen i mængden. Den er klar lige hen til ham. Op med. Ja, det er godt. Nej, for satan, mand. Det er en laks. Jeg får en laks. For satan. Nej, og Frank. Og en god en af slags. For helvede, Frank. Pas på stikker, pas på stikker. Det var sgu da dig, der har roet den, Frank. Hold kæft, den flok en bjørn. For satan. Ja. Lad mig lige ligge lidt. Jeg har net et godt. Den er god. Den der Knud. Ja, men jeg vil sige, det er sådan Den ligger der. Kan I nu knalde den en? Kan I nu knalde den en? Ja, jeg tager lige op. Den der er på 6,5, 7. Ja, sådan noget. Endelig, gå nu ned efter en, gå ned efter en sten. Tag du en sten, Knud? Ja, ja. Der ligger en kampsten. Der ligger en derhen. Ja, men jo før den bliver af, så... Den virker. Ja, det er fandme. Den sidder godt på kroget. Lige langt sådan 2, der havde vi jo. Lige godt, det man til. Det er bare dejligt. Rød jord. Hvad dejligt var for det. Det er ondt i røven og armen af helvede. Det er det, der er fedt. Knud, der ligger en lige herovre på vejen. Hvor der skulle gå et laksefilm i lige pludselig. Ja, Det er rigtigt. Så er man ramt. Ja, som sæt. Så giver du en. Så på fingre. Så har du lært. Det var godt, Tak Knud. for fighten. Tillykke. Tak, tusind tak. Tak for hjælpen. Og Frank, du er en kammerat. Du ryster, lille ven. Nej, det er for det er sgu da sejt. Det er altid kritisk at tage med net. Den fisk, den så vi springe lige hernede, og så sprang den der, så kom den op til jer. Ja. Der er en vægt lige her, hvis vi prøver at hive den op på. Har I slået den i hovedet?